Hej og velkommen til Fun Art Keramik. I den her video får du en kort instruktion til vores glasurer og teknikker. Du har inden denne video valgt et stykke keramik, som du skal i gang med at male på. Inden du går i gang med at male, så tager du krukken med vand og en svamp. Gør svampen let våd og tør keramikken over. Det handler ikke om at gøre keramikken våd, men derimod om at få tørret det fine støv af, der kan sidde på det. På den måde er overfladen klar til at tage imod glasurerne. Inden du begynder at male, kan du vælge at iføre dig et af vores forklæder, så du skåner dit tøj. Skulle uheldet være ude, og du får glasur på tøjet, så kan det vaskes af. Nu vil jeg fortælle jer lidt om glasurerne. Hos Fun Art Keramik har vi et stort udvalg af glasurer, og når du skal til at male, er der lidt ting, du skal være opmærksom på. Når du maler, er farverne meget lyse og matte, men efterfølgende efterglaserer og brænder vi det, og så ændrer farverne sig. De får den glatte, blanke overflade, og de bliver brændt i vores ovne ved 1050 grader. Derfor, når du skal vælge en farve, så skal du kigge på de fliser, der ligger foran. Der kan du nemlig se, hvordan farverne ser ud, når de er blevet brændt. Det du også kan se på flisen, det er, at der er malet med 1, 2 og 3 lag. Lige så snart glasuren er tør, og det gør den hurtigt, så kan du give et lag mere. Så alt efter hvor dækkende en farve du vil have, kan du give op til 3-4 lag grundfarve. Måden du gør det på, det er ved at tage sådan en flise, finde den farve du ønsker, så tager du den store flaske, og den ryster du og hælder op på flisen. Den store flaske skal blive stående oppe i vores colorbar, fordi så alle andre har adgang til den også. Farverne rækker rigtig langt, så start gerne med at tage en lille smule og gå ned og få fornemmelse af, hvor meget glasur du skal bruge. På den måde minimerer vi farvespild. Udover vores basiscolor, så har vi også en række af speckled glasurer, hvor der er de her gnister i. Det er altså en effekt, der er blandet i de glasurer. Igen kan du se, der er malet med 1, 2 og 3 lag. Igen har det betydning for intensiteten af farven, men også hvor mange af de her korn du får på. Så har vi vores fantasy glasurer, og fantasy glasurerne, de har en grundfarve. Den her, den er lilla. Og så er der nogle korn, det er lidt ligesom grus, når du maler det på, men det er farvekorn, der springer, når vi brænder det. Der er 2 ting, du skal være opmærksom på med vores fantasy glasurer. Og den første, det er, at fordi der sker den her lille eksplosion, så kommer der nogle mikroskopiske revner i overfladen, og det gør, at den ikke er fødevaregodkendt. Vi anbefaler den derfor ikke på overflader, der har kontakt med fødevarer. Farvekornene giver de her tilfældige pletter, men er det på en lodret flade, så vil farven løbe. I stedet for pletter vil der altså komme løbere nedad. Det andet, du skal være opmærksom på, det er at ryste flasken rigtig godt. Du kan se, at farvekornene falder ned i bunden. Og når du har rystet den og skal hælde op, så er du nødt til at skrue låget af og hælde, fordi kornene altså ikke kan komme ud igennem låget ellers. Når du har givet en grundfarve, så har vi forskellige teknikker, du kan bruge på dit keramik. Den ene er med de her dekorationsflasker, hvor du kan lave alle mulige mønstre, prikker, streger, skrive. Der ligger sådan en flise hernede på bordet, og det er til at øve sig på. Og det er en rigtig god idé, inden du begynder at male på dit keramik, at du lige prøver. Du kan både prøve mønstret af, men du får også fornemmelse af, hvor hårdt skal du egentlig trykke på de her flasker. Det er vigtigt,
at du passer på ikke at lave for store klatter, fordi så vil glasuren trække sig under brændingen og give en ujævn, mindre pæn overflade. Udover alle de forskellige glasurer, så har vi et bord fyldt med redskaber til forskellige teknikker. På bordet her, der finder du pensler i forskellige størrelser. Der er svampe på skaft og almindelige keramiksvampe, du kan bruge til at male med. Der er tusser, og tusserne de forsvinder under brænding. Det vil sige, hvis du har brug for at tegne en tekst eller et mønster op til at male efter, så kan du bruge tusserne, og så vil alt det der tus blive brændt væk. På bordet finder du også tandbørster til splash-effekt. Her kan du enten skyde, banke eller køre fingeren over for at få forskellige variationer af splash på dit keramik. Hvis du vil bruge tandbørsterne, så under bordet er der nogle kasser, og kasserne tager du med ned på bordet og sætter dit keramik ind i, mens du bruger tandbørsterne. På den måde undgår du, at der kommer farve på alle andre ved bordet også. Hvis du har lyst til, at der skal være nogle skarpe linjer på dit keramik, ligesom du kan se på den her skål, så kan du bruge vores tape. Tapen sætter du på den rå keramik, inden du begynder at male, og så tager du den af, når du er færdig, og glasuren er i hvert fald næsten tør. Der er glasurblyanter, og glasurbyanterne, dem kan du tegne på den rå keramik med, og så bliver de der efter brændingen også. På bordet finder du også balloner, og ballonerne dem kan du dyppe i farve, og så kan du lave forskellige aftryk på keramikken. Det kan være, det er ensfarvede prikker, du laver, og det kan også være, at du mixer farverne. Her er der forskellige farver på, og så er ballonen lige twistet lidt i det, man laver aftrykket. Længere henne på bordet, der finder du spyd og tandstikker, og det du bruger dem til, det er at ridse i glasuren. Du kan fx se koppen her, den har fået 5-6 lag i 3 forskellige blå toner, og så har jeg efterfølgende ridset det her mønster. Og det kan jo være lige, hvad du har lyst til. Så har vi vores running glaze. Og running glaze, der beder du hjælp ved personalet. Og så laver vi en blanding af de farver, du ønsker. Og så får du sådan en sprøjte, som du suger farven op i. Og efterfølgende sprøjter på kanten, eller der på keramikken, hvor du vil have det. Vi har vores mosaik, som er tørrede glasurrester. Der tager du en dekorationsflaske og bruger som limstift, og så sætter du mosaikken fast på keramikken, der hvor du gerne vil have det. Det smelter og giver et rigtig fint farvespil. En lille ting, du skal være opmærksom på, det er, at mosaikken skal sidde 3-4 cm oppe på lodrette flader, fordi det netop er store stykker glasur, som smelter og løber under brændingen. Sætter du det i bunden, så smelter dit keramik simpelthen fast ud i ovnen. På bordet finder du også drejeskiver, hvis du har lyst til at have dit keramik stående på det, mens du maler. God fornøjelse.